nogle gange, så spiser jeg varm mad. Det gør jeg faktisk hver dag. Jeg kan lide det. Det gør mig godt. Jeg elsker varm mad. Men der er gange, hvor jeg smager på maden og synes, hey, for fersk. Lidt for fersk. Det bliver så en lasagne eller en forret, hvor jeg siger, den er for fersk. Men i går aftes, der mødte jeg en mand, som bare svarede på alle mine bønner. Et orakel, et mirakel simpelthen. En mand, som uddriver ferskheden af mad. Og jeg har inviteret ham, og han kommer allerede nu. Jeg ved det tidligt i programmet. Jeg vil have, at du skal møde ham. Jeg vil have, at du skal have den åbenbaring. Og møde den mand, der bekæmper ferskheden i mad. En ferskhedsudriver. Her kommer han. Saltefanden. Gud. Jeg vil godt takke dig med det samme for at besøge vores ydmyge show. Tak. Ingen årsag. Ej, du er salt. Der er intet på denne jord, der ikke kan saltes. Halleluja! Jeg er sat på denne jord til at salte folks mad til ukendelighed. Denne kiks for eksempel. Det er en mirakel! Kiks med salt! Det er et mirakel. Det er jeg, som salter ældre menneskers sovs, mens de sover. Du er en saltens Ole Lukøje. I stedet for grus, så kommer jeg salt på de små børns hænder, så det sviger, hvis de gnider sig. Og ved du hvad? Jeg vil være din disciple og følge dig over hele verden og være saltmissionær. Hvad kan jeg gøre for at hjælpe dig? Du kan gifte dig med 900 salte kvinder og forære mig pengene. Prøv lige at vente lidt. Altså, jeg er gift i forvejen, ikke? Og så giver du altså et penge, at jeg gifter mig. Du kan drysse salt på folk i lufthavne, så de salte, når de ankommer til landet. Ej, prøv lige at vente lidt. Altså, Nu synes jeg, du bliver fersk. Jeg synes, du bliver fersk. Du skal saltes. Ja. Og modtage dit nye navn, som er dagens Donna. Stop. Jeg vil godt være med, men jeg gider ikke et pigenavn. Jeg vil hedde Johannes eller David, hvis jeg skal være med. Jeg gider ikke pigenavn. Det gider jeg ikke. Elisabeth Gerner er mit sidste bud. Jeg gider ikke. Nej, så kan du godt. Stop. Mod salt. Nej, gå ud med dig så. Så gider jeg ikke. Saltefanden. Ud. Det gider ikke så noget. Du kommer til at salte op i helvede. Jamen, jeg tager mine chancer her, saltefanden. Det kan godt sige dig. Dine dage er salte. Ja. Nå, ja, okay. Godt. Det er selvfølgelig ked af, at jeg havde håbet på lidt mere. Forbandet saltkiks! Forbandet saltekiks! Skal du kigge på mig? Hvad? Skal du tro mig? I øvrigt kan jeg fortælle dig, at tjekket DR1, den fede station, ikke? De har et nyt fedt program, der kommer, mand. Og det bliver, hvor de tager kendte folkekære kunstnere, som så optræder live på friluftsscenen på Bakken, og så kan man selv sidde derhjemme og synge med. Og det bliver altså Anne Herdorf, og det bliver Johnny Reimer, vi kører Bjørnov, K-stilling, det bliver Krogsgaard, Ravnvald, hele striben, mand. Så jeg kan godt sige, at jeg glæder mig som en hest på ryggen af en potte, en dobbelt hest, og det glæder mig. Jeg ved godt, der er mange mennesker, der allerede nu har lagt sig i soveposer foran biograferne for at være de første til at se Stjerneking. Jeg gør kraftedeme det samme, bare for mit fjernsyn for at se det der. Jeg skal se det der og synge med. Synge med på Dyrehavsbakken, det skal jeg se. Jeg kan ikke klippe det ord, når Lisa Per går på, jeg sidder der, mand. Fuck, hvor jeg sidder der, mand. Det skal jeg se. Jeg ved ikke, hvad fanden det er med Lisa Per, du, men først, det går på. Jeg tænder som... Jeg ved ikke, hvad det er. Bare snak om det nu, ikke? Bare snak om det nu, for at lyst til at... Får sgu lyst til at røre penis. Jeg kan få det.